I skridten er der 4 takter. Første takt er venstre bagben, anden takt er venstre forben, tredje takt er højre bagben og fjerde takt er højre forben. Takten kan tælles 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Den firtaktede skridt kan vi også genkende ved, at vi kan se, at højre bagben og højre forben, og at venstre bagben og venstre forben skiftevis mødes inden under vores hest. Men hvis vores hest holder balancen ved at spænde i halsen, så vil skridten blive mere og mere totaktet. Jo mere anspændt vores hest bliver, jo mere pasagtig bliver skridten. Det betyder, at vores hest skiftevis løfter og sætter højre og venstre benpar samtidig. Passen kan vi genkende ved, at vi kan se, at forben og bagben aldrig mødes. Når vores hest holder hovedet og halsen højt, så presses brystkassen ned og ryggen sænkes. Derfor er det vigtigt, at vi igennem grunduddannelsen lærer vores hest at holde balancen ved at lægge vægten tilbage på bagparten, ved at lære dem at korte sine muskler i underlinjen og at strække musklerne i overlinjen, så den kan slappe af i halsen. For det første, når vores hest søger frem og ned, at den løfter ryggen og vælver halsen. Og det er fundamentet for resten af dens uddannelse. Når vores hest bevæger sig afspændt og strækker sig frem og ned, så ser vi, at skridten bliver firtaktet.